mange gange skal jeg sige det? Jeg har røget pibe. Hvor mange gange skal jeg sige det? Jeg har røget pibe. Jeg vil gerne anbefale den her film. Både fordi, at jeg bedst kan lide VHS. Og så også fordi, at det var lidt en spændende dag. Det har regnet lidt den dag, så var jeg kommet hjem. Jeg er skovhugger normalt. Og så var jeg kommet hjem. Jeg husker tydeligt, at det regnede den søndag, og det var søndagen efter efterårsferien, der hvor børnene har ferie. Og så, jeg havde lidt savsmuld på mig. Men normalt, jeg bor jo alene. Så jeg har været pebersvend i det er vel 24 år nu. Men jeg var savsmuld over det hele og sådan nogle ting. Jeg tager den her, jeg tror faktisk det var den her, ja. Eller også var det den blå, det husker jeg faktisk ikke. Nu jeg husker efter, var det nok den her. Jeg tog den af, og jeg sad der i min JBS underbukser. Det er jo dem, der sponsorerer Midtjylland. Det er dem, jeg holder med. Og så sad jeg der, og så slog jeg over på min yndlingskanal. Det er den med Disney. Og der så jeg så i programmet. Jeg havde jo den avisen fra forrige uge. Er det nu for en avis? Det er den der. Hjemmet. Den sad jeg så med. Og jeg troede jo, det var fra den her uge, og jeg tænkte, nu skal der ses Bambi. Fordi jeg er vild med den der med Disneys kanal. Og så tænder jeg så. Og ja, der går lidt og rulleteksterne går i gang. Og jeg tænker, det må være en reklame. Men nej, ingen rådyr til mig. Det havde jo ellers været min hjemmebane, ikke sandt? I stedet for var der en lille, ja, jeg vil kalde en charmerende lille pige. Hun havde vel ikke været større end sådan her, det gik der 1,5 time med, det morede jeg meget med. Så jeg var nede og lege den samme aften, og så den så igen der. Og nu har jeg så købt den, fordi det må jeg tror kun der er 7 film, jeg bedre kan lide den der. Ja. Det tager jeg med hjem. Der blev lavet dadler. Jeg har lige anmeldt den nye plade fra P4L. Den er sgu meget god. Især nummer 7 kan man lide. Nummer 7. Jeg er sådan med lyn. Og så tænkte jeg skulle da godt forkæle sig selv lidt en gang, ikke? Så jeg tænkte, det tager jeg sgu da med hjem. Så hørte jeg den og tænkte, godt jeg ikke betale penge for den. Men jamen altså, når jeg har familie på besøg, eller når jeg har venner på besøg, eller dyr på besøg, så er det den, jeg sætter på. Det er det. Og hver gang jeg har gæster, så siger de, hallo? Herrefrode, sætter du ikke P4L på? Så siger jeg skal bare trykke play. Det vil jeg lige have stået op. Og den tager spillet, mens jeg har sovet. Så, når den er færdig, så stopper den jo. Altså, den tager. Det er det eneste tidspunkt, jeg kører den. Kan jeg i hvert fald afsløre. Men udover det, så vil jeg godt lide Celine Dion. Hende hører jeg faktisk ikke så tit. Jeg så engang et interview med hende i fjernsyn.
Det var et meget godt interview. Jeg er ikke så vild med en sang, men en interviews, de er gode. Nu skal jeg ikke rigtig is til. Det tager jeg sgu med hjem. Og nu det er sjovt. Og det er en kur med godter. Nej, det er slange. Den kan jeg sgu også meget godt lide. Den tager jeg sgu med hjem. Er det et bord? Jeg var nede hos frisøren i dag. Og så jeg det her. Og så havde jeg så travlt, at jeg ikke nåede at blive klippet. Fordi at jeg så, at de havde billige Spars pizzaer. Så jeg gik ned og sagde, hey pizzafar, jeg skal have en Spars pizza, en kødpizza og 3 ørnemenu. Og så sagde han, jamen så det skal du få. Så hentede han bud, altså her der er det, hvor man lige så kommer ind og sådan, ikke? Så har de køkkenet her, ikke lige ved siden. Så har de et lokum her. Så herude laver de maden. Og så har de en lille trækvogn, som de fylder maden altså op i, ikke? Når de har lavet den. Og så trækker de den igennem lageret, igennem køkkenet og igennem det store lokum. Og hen over disken og ud på gaden og ned til Aldi. Og der køber de nogle tandstikker. Så lægger de den lige op. Whoopty, går tilbage igen. Så er der serveret far. Det kan jeg fandme godt anbefale. Pizzafar, ikke? Han ved, hvordan det går ned.